spændt udstillinger om. Om et øjeblik går soul, pop og rockhistoriens største megastjerne i luften. Det foregår herinde i Parken i København. Koncerten bliver den sidste af slagsen, for hovedpersonen har nemlig bedyret, at hun gerne vil huskes fra sin bedste side. Jeg taler selvfølgelig om Tina Turner. Et kys som det kan ikke undgå at trække folk til fra nær og fjern, og knap 50.000 havde da også købt billet til koncerten. Ik ben van België. Gretchen und Ed. Sorry. Hallo, ich komme aus Deutschland. Hvad forventer du af koncerten? Tja, det må vi jo vente og se, men jeg forventer selvfølgelig, at hun yder sit bedste, så vil hun ikke gøre mere jo. Jamen, jeg tror, det bliver en suveræn god koncert. Hun plejer at være god til både underhold, og så er der jo simpelthen også musik næsten for alle generationer, så jeg tror, det bliver en rigtig god aften. Jeg håbede på at se et utroligt godt show, som vi ikke er vant til, og så selvfølgelig Tina Turner. Det er vores, eller det er min helt store idol. Har du dresset dig op i dag, så du ligner Tina Turner? Jeg prøver hurtigt i hvert fald fra hendes nyeste album. Der er hun i sorte bukser og hvid skjorte. Det er det, vi prøver på at ligne. Og selvfølgelig, hun ser utrolig godt ud og er 60 år, så det er lidt svært at konkurrere med hende. Jeg kan ikke undgå at blive imponeret over, at en dame, en kvinde i den alder, holder sig så godt, som hun gør. Hendes musik og hele hendes udstråling. Jeg glæder mig meget. Når du ser på kvinder sådan rundt omkring i verden, så er der jo ikke ret mange, som er som hende. Hverken i sin udstråling, hendes person, hendes væremåde, hendes udseende, hendes rå personlighed. Alt omkring hende er jo anderledes end kvinder er flest, ikke? Og det er det, jeg synes er fascinerende. En yndlings Tina Turner sang? Simply the best. Ja, simply the best. Det synes jeg er den bedste. Simply the best. All around. Hun er blevet 61 nu. Nu skal du synge videre. Ja. Black Wolf. Was the Black Wolf crying? Ja, det er da ikke med hende, er det? Det er næsten. Okay. Den det kendte jeg ikke. Det blev et glædeligt gensyn og et vemodigt farvel til den store stjerne. Turnéen fortsætter, og i alt bliver det til 23 koncerter i Europa og 40 i USA.